I dag er det Sines fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har haft en god dag. Og vi har givet dig en sejr fødselsgave. Og vejret har været godt i Wales. Ja. Mm. Og vi håber, at du er blevet forkælet. Mm. Ja. Med masser af gode gaver og godt vejr og masser af kage og slik og flødeboller. Og is. Ja. Og kaffe. Og kaffe. Masser af kaffe. Tillykke! Tillykke! Tillykke.